Det var en fætti. Hallo? Ja, så. Du var skæv, Anders. Hallo? Kan du se? Vi skal nok sprede. Du var klar, Anders. Hvor mange billeder der er sådan en der. Jeg holder også min hånd op foran. Nej, du lader den ned. Jeg synes, det er et eller andet ned. Nej, det er ikke noget, man får mærke til. Men især mad til familien. Fuck dig, din mor. Min mor? Nej. Skæben, den her, det er min mor. Okay, det var vist nok. Ting. Den passer. Må jeg se? Må du? Hun er ikke færdig nu. Du kaldte mig for en han. Og han? Kælling. Er det færdigt? Det var